Godmorgen. Hvad mener du? Ønsker du mig en god morgen, eller mener du bare, at det er en god morgen, om jeg ved det eller ej? Eller fortæller du mig, at du har det godt her til morgen? Eller mener du, at det er morgen, hvor man bør være god? Vel det hele på én gang? Kan jeg hjælpe dem med noget? Det vil vise sig. Jeg er på udkig efter en, der vil med på eventyr. Eventyr? Der er næppe nogen vist forbi, der vil være interesseret i eventyr. Det er noget kedeligt, forstyrrende, ubehageligt noget. Så kommer man for sent til middag. Godmorgen. Tænk, at jeg skulle opleve at blive modtaget sådan af Belladonna tog vores søn, som om jeg solgte knapper ved døren. Hvad behar? Du har forandret dig, Bilbo Sækker, og ikke til det bedre. Kender jeg dig? Du kender i hvert fald mit navn, selvom du ikke husker mig. Jeg er Gandalf. Og Gandalf betyder mig.